หลับแล้วฝนยิ่งอยู่ตรงไทยตรงนี้ไงไทยจังหวัดพุทธิ์เขาเรียกว่าไทยอยู่ในนี้มีเออที่เรียกว่าเขาจะให้เป็นคนเสนอมาอุ้มอยู่อ่ะมาอุ้มเดี๋ยวมาแกะจะให้ในสเปเชียลมาแล้วอัปเดตให้ได้นาฬิกาแหวนนาฬิกาข้อมือต่างๆนาฬิกาเดินจุดเดินขัดเดินคล้องไม่ว่าจะเป็นนาฬิกาเขาไม่ว่าฟอร์สเมอร์จะพักซิมซอนซิมฟีมีปัญหาสำหรับนาฬิกาดับมีปัญหาสำหรับเตาแก๊สดับหน่วยรถบริการพวกเรามาบริการพวกแม่พี่น้องถึงบ้านกันแล้วนะครับด้านหน้าด้านในสนใจที่จะซ่อมนาฬิกาซ่อมเตาแก๊สก็มาฟังแล้วรีบไปเลยมันเดินทางไปนู่นเลยเดี๋ยวก็ไปเอาอู้ว่าแก๊สคอมฟูสันอะไรพิเศษหันล้างมันอยู่คราฟที่มันสันนั่นก็คือว่าแบกเดินหลังอินดี้ฮู้สิ่งที่เขามาฟังที่มีองค์ดูฮันดูอีกอ่ะที่สั่งช่วยผู้พิเศษเข็มไปช็อควิ่งให้เอลซัมเซ็ตเอลเดมฮาร์ฟูมาฟังมินวิดีโอให้เซ็ตฮันฟ้าfabrikken der afskalleris fra Møllern. Min video, jeg tror den her Møllern i Thailand eller noget i den stil, hvor vi ender for at afskalle vores ris. Han smuttede i går aftes. Og her kommer der lige en møbelhandler. Ja, man oplever lidt af hvert, når man bare lige står her. Men min onkel, han ligger i den kasse, som jeg lige viste der. Jeg kan lige prøve at gøre sådan her, så kan man se, at kassen den står sådan set bare lige inden for døren der. Der er ikke noget sådan underligt for dem. Der står der en kiste inde på gulvet, inde midt i stuen. Og grunden til, at jeg overhovedet filmer det her, det er selvfølgelig ikke fordi, at jeg vil lave nogen form for panik med den døde onkel. Men det er fordi, at i Thailand der må man faktisk godt tage billeder, både af lig og kister og afbrænding og hele molevitten, hvis man har lyst. Det gør jeg nu ikke. Jeg filmer kisten for bare at vise, hvordan traditionen er med at stille kisten inde i stuen hos den familie, der nu hører til her. Og så kunne jeg godt forestille mig, at jeg lige filmer en thailandsk begravelse, fordi det er meget anderledes end dansk. En thailandsk begravelse den foregår sådan, at nu i dag der skal de have orden med livsforsikring, og de skal lave med dokumenter, han er død, og der er ikke nogen bedemand, der ordner det. Det gør man selv i familien her. Lige imellem det hele, der kan jeg lige hurtigt tage en tjek på vejret. Og vejret, den siger jo, solen er der. Men den er pakket godt ind af skyer. Som man kan se, der er ikke ret meget, der ser solen lige nu her. Ellers er det bare overskyet. Og jeg er i en landsby her, den der hedder Samplau. Og alle, eller de fleste af de hus, der er her, det er den helt gamle thai-stil af thai. Jeg tænker, der er en hel landsby faktisk her, med de gamle huse her. Det er selvfølgelig hyggeligt nok, men det er jo oldnordisk at komme til. Så, men par 30 grejer i Samprau, og jeg blev sat lidt ud af kurs efter, det er lige min onkel, han var død. Det er min svigerfars storebror, der er Møller, som vi var hen og filme her for nogle dage siden. Og han smuttede i går aftes og satte hjertestop. Og jeg har været inde, og de løftede det bare låget af, så jeg kunne stå og kigge ned på ham. Han ligger bare og sover, som om han lige er faldet i søvn. Med en lille smil på læberne. Så vi må håbe, at det er et tegn på, at alt med at forlade jorden her, det gik som det skulle. No problems. Så han er videre. Eller han er i hvert fald på vej videre. Man siger jo, at der går 3 dage, inden man har forladt det hele. Så vi må håbe, at han er på vej videre derhen, hvor han skal. Og så kan vi tage videre derhen, hvor vi skal. Og det vi skal, og det jeg skal, det er ude at filme. Det er jo min opgave lige nu her i hvert fald. Det er at få filmet alle de her ting. Og lige nu der står den på begravelse. Det er godt nok lidt kedeligt. Det er sørgeligt, men det er jo meget naturligt, ligesom alt andet, jeg går og filmer. Så vil jeg sige fortsat en god dag til jer alle sammen, og vi tales ved. Hej.